Vi står her sammen med Lars Hedegaard, forfatter, historiker, tidligere redaktør. Etter mitt skjønn Danmarks viktigste islamkritiker. Han har kommet nå med en ny bok. Fragmenter av Danmarks historie 2021 til 2030. Når innvandringen fra den islamdominerte verden startet opp i 70- og 80-tallet, husker du hva du tenkte da dette startet opp? Ja, jeg tenkte det var en god idé. Som almindelig venstreorienteret mente jeg jo, at det ville være en berigelse af vores land og Europa at få friske vitaminer fra en kraftig kultur. Og det var vel egentlig først i 1999, at jeg opdagede, at der var noget galt. Og hvor var det, du opdagede? Altså, jeg opdagede, at i modsætning til alle andre grupper som indvandrere, vi har haft jøder, vi har haft tyskere, vi har haft polakker. Ja. Vi havde 100.000 svenskere, som kom til Danmark på 1800-tallet fra Skåne hovedsageligt. Den første generation havde nogle problemer. Ja. Anden generation havde ikke nogen problemer. Og når du kommer ind i en anden generation, så mærker du ikke nogen forskel på Danmarks oprindelige befolkning og dem, der er kommet til. Med den muslimske indvandring går det omvendt. Første generation har nogle vanskeligheder. Anden generation vil ikke have med os at gøre. Og tredje generation begynder at bekæmpe os. Og som historiker interesserer det mig at undersøge, hvad er baggrunden for det her? Og så begyndte jeg at læse op på, hvad islam går ud på. Og det har så egentlig bestemt min karriere siden. Så det var dine erfaringer, hva du så, pluss at du leste det opp kunnskapsmessig på islam, ja, som gjorde at du snudde. Ja. Ja. Hva er det som er galt med islam? Det er ikke galt, at islam er en erobringsideologi, hvis eneste formål er at overtage andre landområder og underkue deres befolkning og gøre dem til demier, altså det vil sige slaver, en slags slaver, som skal træde for Oman, den muslimske nation. Og sådan har der været i 1400 år. Jeg kender ikke det eneste eksempel i verdenshistorien de sidste 1400 år på, at en muslimsk befolkning, når den har nået en vis størrelse, en vis volumen, ikke er begyndt at bemægtige sig af territoriet. Muslimsk indvandrere vil altid medføre en kamp om territoriet og om den politiske og militære kontrol. Hva vil du si til de venstreorienterte i dag, som vil kalle deg for islamofob? På grunn av det du sa nå, sant? Jamen, så vil jeg si til dem, diskutere og studere hva der skete i Iran. Ja. I 1979, hvor de klappede i hænderne over Ayatollah Khomeinis magtovertagelse, som de mente var en revolutionær forandring i deres favør. Og få uger senere var de enten slået ihjel eller sad i Khomeinis torturkammer. Det er hvad jeg siger til. Og så vil de sidde og spekulere på, om ikke det var mig, der havde ret, og flere andre såkaldte islamofober, som havde ret. Hvor tror du Danmark og Norge er i, eller kan være i 2030? Altså, min bog er en roman af den type, som hedder en dystopi. Det vil sige en beretning om en fremtid, som forfatteren ikke ønsker sig. Og derfor advarer jeg. Hvis du læser den her bog, så er det min formening, at vi i 2030 befinder os i en krig, hvor de oprindelige folk, altså nordmændene og danskerne, har trukket sig tilbage i territorier, som de kan bemægtige sig og forsvare, hvorefter de vil gå til angreb på de muhammedanske indvandrere, som har etableret sig i parallelsamfund. Det er sådan, jeg forestiller mig, at det vil gå, med mindre politikerne og den herskende klasse vågner op og tager nogle forholdsregler. Hvorfor handler ikke politikerne og prøver at begrænse islams økende magt? Hvorfor er de passive? Ja, det er det store problem, som ingen kan forklare. Jeg kan ikke forklare det. Som historiker må jeg nøjes med at skildre
hvad der sker, hvad de kan iagttage. Hvorfor de gør det? Der er jo mange teorier om det, altså Roger Scruton har jo skrevet, at de lider af det, der hedder oikofobi, altså had til hjemmet. Den herskende klasse er jo venstreorienteret og har derfor forventet som deres naturlige ret at overtage magten. De havde forventet, at arbejdere og bønder ville bære dem ind på skjolde til magtens centrum, og det er ikke sket. De er blevet forbitret over, at de ikke har den naturlige plads, som de mener, de har ret til. Derfor tror jeg, at de håber på, at en ny indvandrerklasse, som ikke vil kunne integreres, som arbejderne er blevet, så håber de, at de vil bringe dem til magten, således at de ved hjælp af den muslimske umma kan bringe kapitalismen og staten til fald. Sådan kunne det være.